op, Morten. Husk at rende slaget ordentligt. Ja, bare kast den med bare, du vil jo gerne. Ej, for fanden. Jeg kan ikke vide fanden, der kom efter det der. Det var jo så... Ej, det var min pillemester. Det var min pillemester, kendt der, men jeg har prøvet den at droppe for pillemester. Vi spiller det 8 gange. Ja, det der, det her.